For satans. Emma, lad os få en omgang. Pas på, du ikke falder mig! Hold så kæft og stik mig den hammer. Du er da ikke kommet noget til. Nej, jeg fik bare det elektrisk stød. De satans ledninger. Nu må du være forsigtig. Det er sgu ikke noget at snakke om. Jeg skal bare finde ud af, hvordan. Vil du have en kold pilsner? Jo, det var sgu en god idé. Tilladelse! Nu skal den onde lyme sige dig noget. Olsen, hvad er det, du laver? Det var bare de satans propper, der sprang. Det er bare et øjeblik. Du har da ikke slået dig. Nej. Sådan, ja. Det var lige godt som pokkers. Har du ikke en pilsner til? Jo. Jeg må prøve at gribe den på en anden måde. Hvad fanden rager det dig? Smiler den var vågen i sin måned. Nåden og har glædt på pige. Sejler den samme båd. Hold du din kæft, din lille skid. Lykkeligst at hvile på. Jeg fuldt det gerning. Derovre. Svingvejsforbryder. Det gør sørme ondt. Ej, slår jeg ham rigtig ihjel? Det er frygteligt. Det er frygteligt, det. Hvor skal vi grave ham ned? Han dræbte Joachim. Og så ved jeg ikke, så blev det hele sort for øjnene af mig. Så galt er det vel heller ikke. Fanden heller. Ukrudt forgår sgu ikke så let. Lad os prøve med en konjak. Han er sgu ligger langt væk. Måske er han rigtig død. Lad mig. Nej tak, jeg skal nok se. Kom så. Et føj for satan, hvor han stinker. Altså, jeg vil også... Så Meyer, han skal ikke slås ihjel en gang til. Mor. Emma, lad os få noget mere konjak. Her, hvad? Nå, der er liv i ham. Og du har Meyer. Nå, jamen så skål du gerne. Skål. Så tag det nu bare roligt. Du overlever det jo nok. Tak. Går du bedre med hovedet, hva'? Kom her, få en lille en. Tak. Jeg er sgu så flink. Jeg er så ked af. For fanden, du kan ikke gøre for. Du gør jo bare, hvad du får besked på. Jeg kan jo bare vise hvad Det er altid lige lidt. Er nogen kan holde ud og stinke sådan? Nå, hold din kæft, din lille skid. Ja, det er jo bare levertræl, det er. Ja, det er jo sundt. Nej, det er nemlig rigtigt. Det er sådan nogen som os. Vi bliver altid røven af fjerde dimension. Division. Rigtigt, Clausen. Men sådan et var rytter som Hallandsen, der jager folk fra hus og hjem. Kan I tilgive mig? Ja, hold så din kæft. Ja, du er god nok. Tak, Olsen. Tak, Clausen. Skål. Skål, her. Ja, hvem skulle nu have troet, du var sådan en flink fyr? Tak, Maja. Kan du tilgive mig? Ja, okay. Bare du ikke stand så forbandet. Ja, det sagde min mor også altid. Frederik, sagde hun, du lugter. Og mine klassekammerater og min lærermester, de sagde altid, Frederik, du lugter, sagde Så tager det nu ikke så tungt. Det er sgu ikke så farligt. Nej, det er bare levertræl. Ja, det er det, der stinker så forbandet. Hold så din kæft, Meyer. Frederik er god nok. Ja, det siger jeg jo også. Det har skrevet falsk. Falsk? Ja, han tvang mig til en bilag regnskab og fup på svindel det hele, bare for at blive fri for at betale skat. Hvis de fik fat på hans regnskab og bilag og svindel nogle år... Så kan man sgu nok godt op og køre. Ja, han står til flere år. For fanden, hvis vi nu kunne, så kunne vi få skovlen under ham. Ved du, hvor det ligger? Ja, i pengeskabet. Ja, hvad er det, du vil? Vi tager hen og henter de regnskaber. Så bliver han sgu til at snakke med Hallandsen. Jeg vil med. Shh, så Meyer. Jeg vil med. Det er mig, der blev fyret. I er også alt for fulde. Okay, hør så her. Jeg ved, hvor der står en skærebrænder. Så holder du vagt for det. Kom så, Maja, så er det sengetid. Nej, Emma, ikke allerede. Jeg skal lige. Hvor skal I hen? Vi skal pakke halve frisk luft. Ja, det kunne vi også godt trænge til.
Puh, for fanden, hvor han stinker. Jamen, det er nok mig. Nå, så kom så, Frederik. Altså, det Tjert Olsen, det er ikke en måde at køre på. Kom nu ud, hurtigt! Altså, jeg kan ikke lide det her. Jeg fik ikke sagt til Mille, at jeg ikke er hjem til middag. Gå ud. Er der ikke et skammer, du Olsen? Sidder den ordentligt fast. Okay, Maja. Luk så op. Hvad med det? Jeg vil hjem. Så bare roligt. Det er ingenting. Det var bare en prop, der sprang. Så er du sammen, Maja. Er du klar? Så luk så op. For helvede. Den anden. Acetylen. Ikke så meget ilt. Kom nu. Pas nu på. Pas. Nej, det er kvej. Så sluk dig. Jeg gør jo også på knappen. Okay. Ikke på begge to. Må ikke I fik lidt rigeligt med frisk luft i går? Satans også. Hvad skal der blive af os alle sammen? Nu ramler det helt. Nej. I skal ikke regne med mig. Jeg vil meget hellere blive hos Emma. Hold op, dit møgdyr. Gud skal du være visehørt. Du trænger sgu til at bestille noget af din dogne hund. Der ser farligt ud over i gården. Christian den fjerde, han var en fornem herre. Lige kunne han ikke gå, tit han under bordet lå. Christian den fjerde, umanerlig gære. Det er trods alt vores bryllupsaften. Det er sgu da også sandt. Jeg må kysse bruden. Nej, det har du gjort. Mindst 50 gange. God gerning kan Ja, så ikke vær du gøres. sød og gå. Vi skal i seng. God idé. Jeg lægger mig i ryggen. God gør du ej, Rikke. Min hustru og jeg ønsker at tilbringe denne nat alene. Nå, hvis det er med den på, så skrider jeg. Tak. Så godt! Endda sprutten sager, det var en trist affære. Hvad fanden rager det dig?